var kødet. Han kører nummer 4 i det år. Nice race. Ja, der er jo kun 3 heat eller noget tilbage. Næste A-serie nu her. Var det ikke nu her? På væggen står Henrik Markus Let. Starter. Med nummer 2, Victor Vestring Andersen Tarlov. Med nummer 7, Kian Jørgensen Kalderborg. Hvis han fører hernede, så vinder han. Med nummer 3, Bertrand Larsen Kalderborg. Med nummer 6, Niklas Nielsen København. Med nummer 5, Nora Larsen Fager. Med nummer 10, Magnus Pedersen Dragon. Mine damer og herrer, med nummer 404 har vi Jannik Larsen København. Det er konkurrent. Så. Det kan fik en kine. Det er sæt med godt det der, mand.